Qi. Starter med at stå med en hoftebredde mellem fødderne. Mærker lige fornemmelsen af højre og venstre. Hæl og tå. Lander på fødderne. Tungen op i ganen. Tag de skuldrene op en gang. Og land den ned igen. Send alle tankerne afsted. Og bliv nærværende for kroppen for dig lige nu. Stille og rolig vejrtrækning. Slipper tungen. Og lad der komme en lille impuls, der sætter armene i gang. Armene går stille og roligt opad med håndfladerne mod hinanden. Og danner en lille kurve rundt, en oval form rundt. Samler hænderne. Mærker højre og venstre hånd. Mærker hjertet. Og kigger hen over fingerspidserne ned i gulvet. Strækker arme og fingerspidser ud. Skuldre ned. Bøjer albuer og fingerspidserne ind foran. Og løfter op i skuldrene. Ned med skuldre og stræk arme og fingre ud igen. Åbne. Åbner i armene. Ned med skuldrene. Laver et lille vingeslag, som du kan mærke ud i dine lillefinger. Bøjer albuer og vender håndfladerne ind mod halsen. Tungen op i ganen. En lille smule ned i knæene. Så løfter vi op og strækker opad. Strækker op. Prøver hele kroppen opad. Lander fødderne og går ned, og mens du går ned, knytter du hænderne og sætter tomlen på ringfingeren. Svinger armene rundt, den ene går bagpå og lægger sig bagpå, og den anden lægger sig ligesom, som var det en lomme. Svinger rundt, kigger vi i sjælens spejl med en aktiv hånd bagpå. Skaber forbindelse mellem den forreste og den bagerste. Svinger den forreste ned ligesom, og lad dem begge to svinge hele vejen rundt over til den anden lomme og den anden bagpå. Svinger op, kigger i sjælens spejl. Aktiv hånd på bagsiden. Slipper begge hænder. Drejer den ene fod skråt frem. Ligesom tager et afsæt og løfter den bagerste tilbage. Den forreste er bøjet, den bagerste er strakt. Ud med den forreste og den bagerste arm aktiv i kroppen. Begynder at lave en vægtoverføring forfra og over til den bagerste, mens du trækker armene og bøjer armene og bøjer fingrene ind, finger for lillefingrene. Bøjer albuen, kigger lidt ned og twister ryggen tilbage. Sætter et afsæt i den bagerste og går frem og strækker. Skubber kroppen tilbage i energien med den forreste. Trækker 9 køer i hælen. Og vi gør det lige en gang til. Forreste er bøjet. Og når vi går tilbage, så er det den bagerste ben, der er bøjet. Går frem igen til midten. Retter lige fødderne op, slipper armene. Går vi til den anden side, ud med forfoden. Går vi tilbage med den bagerste her. Forreste ben bøjet, strakt arme, strakt
Ind med lillefingrene og hele hånden ruller ind. Kigger ned på albuen. Bøj lidt tilbage. Vægtoverføringen fra bagfra mod fremad. Og for foran den forreste fod og tilbage. Trækker alle køerne i halen. Giver slip og lad hænderne. Hele kroppen komme ned igen. Samler benene lidt. Går op med begge arme og hænder. Fingre strakte. Går ind til kroppen. Vender håndflader og ligesom skubber ud af igen. Nedefra. Lad luften komme ind. Og skubber ud igen. Pust ud. Sidste gang. Tranen åbner sine vinger og viser klør. Går ned med hænder og arme. Svinger begge to, hvor den ene går bagpå, og den anden går hen opover og lander med fingerspidserne på øret, og håndroden lander om i nakken. Kigger op til den øverste albue, twister lidt og går ned til modsat knæ, bøjer lidt i knæene. En blød og langsom bevægelse op og ned for ryggen for at passe på dig selv. Pust ud, når du går ned, og lad luften komme ind, når du går op igen. Sidste gang. Slipper den øverste hånd og lad begge hænder svinge rundt over til den anden side. Over at falde i øret og bag om øret, bag i nakken. Kigger op på den øverste og twister lidt tilbage. Det er de 9 spøgelser, der trækker sablen. Lige så stille slip. Gå ud i bredstående, ud i rytterstilling, dobbelt bredde. Samle, bøjer lidt knæene, samler op og løfter op. Så går vi ned og siger hej. Vi samler de fadene op og slipper fadene ned på gulvet. Hej. Vi gør det i alt 3 gange. Og vi kommer længere ned, som det nu er muligt. Hver gang. Hej. Samler op. Og lige så stille knytter hænderne med tomlen inderst. Samler fødderne og lægger hænderne ind mod ribbenskanten med hænderne opad. Håndfladen opad. Går ud med den ene arm og laver dragens klub. Den sorte drage. Øjnene følger hovedet, og øjnene følger hånden hele vejen. Den sorte drage, der viser klub. Flad hånd hele vejen ned langs kroppen. Med strakte ben, stille var roligt nedad, og en halvcirkel forneden. Og lige så stille op igen. Knytter hånden igen og sætter den op til ribbenskanten. Og så er der en sort drage mere i den anden side. Og den skal også hele vejen rundt. Og ned langs kroppens kant her. Og den knytter og kommer tilbage i ribbenskanten. Så er det tigeren, der skal på spring. Gå ud med højre hæl. Står på venstre forfod.
Tigeren viser sine klør, spændte fingre. Så går vi frem med tigeren, den går frem og ligesom trækker tilbage med hele kroppen i vægten, og så går den frem igen, og så går den ned så meget det er muligt. Enten bare lidt ned, eller lidt længere ned, og lad den bagerste rus tilbage, eventuelt helt ned i psoas. Kigger op, løfter bagdelen op igen, og hænderne vipper lige så stille om på venstre hæl, står på højre forfod. Tigeren viser klør igen, når den går på spring. Går tilbage igen. Aktivt frem. Så går den frem, og vi går ned igen. Vær opmærksom på, hvor langt du går ned. Pust godt ud. Hjælp med åndedrættet. Så går vi op med bagdelen igen. Samler begge fødder og lige står her. Tager begge hænder op på ørerne og lukker for ørerne. Albuerne så langt tilbage som det er muligt. Tungen op i ganen, og så trommer du på bagsiden af dit hoved, eller knipser 7 gange. Så bøjer hovedet ned og ind mod kroppen. Bøjer lige så stille, strakte ben. Bøjer i hoften. Går ned og hilser. Stille og roligt op igen. Knipser igen 7 gange. Og går ned og hilser. Og en sidste gang. Holder lige for ørerne. Og slipper. Samler hænderne håndfladet foran. Fletter fingrene. Trækker den ind med kroppen. Og vender. Og går ned med strakte ben. Strakte arme. Armene og hænderne bliver ved med at være i midten. Skulderen drejer ligesom rundt om og hoften. Så skulder og hofte kigger mod hinanden. Hovedet også til den ene side og op til den anden side. Vi lover med halen. Lige så stille bevægelser fra den ene side til den anden side. Stopper ved midten, skiller hænderne ad, samler energien op hele vejen op, samler fødderne lidt måske, lad det lande nede i kroppen, hele vejen ned igennem kroppen, det gør vi 3 gange, så vi samler lige, og lander alt den gode energi, alt det gode du har gjort for din krop med Yi Yin. Lander hele vejen ned igennem kroppen, helt ned til lidt under navlen. Lander hænder. Knytter højre og lægger venstre henover.